Hej og velkommen til. I dag der er jeg sammen med min datter taget en smut ud til Fylmose Potentiel, hvor vi skal se, om ikke ungerne også kan få lidt sjov ud af at komme ud og fiske. Og som I kan se, så er der godt med besøgen i dag. Vi starter lige ud i Børnesøen selvfølgelig. Der er der jo mulighed for lige at fange et par stykker, inden at man skal over i de store søer. Se med, om ikke også Utilia, hun kan fange lidt. Er du klar til at komme ned og fisk? Ja. Ja. Og hvad skal vi fange i dag? Stor fisk? Ja. Mange fisk? Og vi skal ned og prøve din fiskestang, ikke også? Ja. Og så når vi har prøvet den, så skal vi også lige se, om også du kan fiske lidt med fars fiskestang. Så prøver vi over i den store også, ikke? Er du klar? Ja. Yes, kom. Så, Utilia, nu får du stangen, så skal vi ned og fiske. Jeg fangede en fisk. Børnesøen, som jeg har her i baggrunden, den er ganske lavt. Og her om sommeren, så er der selvfølgelig også lidt grøde i søen. Det er naturlige søer, sådan er det bare. Så derfor et godt fif, det er enten at lade ungerne fiske med noget powerbait eller nogle lette UL-blink, så at de kan komme op i overfladen og være der længst muligt. Det kan altså også bare være en lille prop og så en meters forfang og så sætte gummidyr efter. Mange af gummidyrene de flyder jo næsten, og den som kommer fra skoldgear triple tail, den er jo så let synkende. Så den går jo lige lidt ned under. Det er perfekt til det. Men ellers der er masser af fisk, så det er bare at komme i gang. Jeg kan se, der er masser af unger hernede, der hygger sig. Ja, ja. Får du fisk? Ja. Har du prøvet? Ja. Det var flot. Når man skal have børnene med ud og fiske, så er det en god idé at få sig købt et startersæt til børnene, hvor der er noget nylonline på. Jeg har egentlig bare været nede i Fure og så købt en Angry Birds stang. Ganske simpel stang. Den har en kastevægt, det hedder 3-18 gram. Og det er jo mere end rigeligt til nogle af børnene, de skal fiske, om det er med spinner eller om det er med blink. Vi har egentlig bare, i og med det er sommer i øjeblikket, sat en fidus på. Den går jo højt i vandet, og når ungerne de så spinner ind der, jamen det gør der næsten ikke stå for. Vi er egentlig startet ud her, i og med stadigvæk er nybegynder, og så fisk med nylon. Det er nylon, der er med på startersættene, som regel tag lige at købe med ekstra rulle med, de koster ikke alverdens, og så få lige spolet noget ordentligt lin på, eller få det gjort nede i butikken. Det er altid en god idé. De er altså bare bedre. Stille og roligt. Så vente. Hold den der. Er du ved? Du skal ikke gå længere tilbage. Bare blive der. Det er okay. Hvad havde du været fanget? En kæmpe fisk. Så, kan du løfte stangen? Oh,
Ja. Over i Voksensøen, der tog jeg egentlig bare min Raspberry Reaper 2-12 grams, og så et 12 grams bombarderflod, 2-2,5 meters forfang, og så ellers bare et lille gummidyr efter. I dag der brugte vi bare triple-talen. Både i blå har vi forsøgt med det, jeg ikke lige givet, men den hvide, den var ganske fornuftig. Det der er let, når børnene også med bombarderflod, det er, at de skal bare køre stille og roligt ind, og det er jo sådan, at fisken nærmest får sig krog ud selv. Så det gør det lige lidt nemmere, og så kan de få lov til at fight med det. Og prøv lige at se med her, det var ret vildt. Du behøver bare slet ikke bare drikke kaffe nu. Op med stangen af. Sådan er det flot. Og hold hjulet ind. Hej, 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 hej. Sådan er det flot. Der er læg ind. Der er læg ind. Kan jeg komme ind? Ja, du må bare blive ind. Og løb stangen. Ja, okay, så. Så den kommer stille og roligt, ikke også? Ej, prøv at se, den har også lige været nede på bunden og hivet ind. Er det hårdt? Godt, du siger. Så. Kom igen, du siger. Op med stangen. Ja! Så fik vi fisket. Hvordan gik det, Ursula? Godt. Hvor mange fangede du? 4. Og hvad var det? 2 små og 2 store. De store over i Voksensøen. De store. Var det sjovt? Ja. Var det ikke hårdt? De kæmpede helt vildt godt, ikke? Mm. Ja, det var mega sjovt. Nu er det tid til at få noget at spise, ikke også? Mm. Skal vi op og have lidt grillmad? Mm. Skal jeg have pølser og brød, ikke? Hot dogs. Tak fordi I så med. Nu er det slut for den her tur. Nu vil vi have lidt at spise, og så går turen hjem igen. Hej. Good.